Noget af det, jeg synes er rigtig fedt, det er, at vi kommer så mange forskellige dansegenre igennem. For eksempel har vi Horton og moderne, contemporary og jazz. Og det dans, vi har mest af, det er nok ballet. Det har vi cirka hver morgen. Og jeg var egentlig lidt færdig med ballet, men her har jeg virkelig fået glæden tilbage for det. Både fordi, at hun, Maria, giver os et godt grundlag for andre dansearter ved at lære os ballet, og det er en mere yoga-baseret ballet. På performanceuddannelsen så får vi i slutningen af året chance for at lave et afgangsshow. Someone with my name, who looked a lot like me, came to know. Det var, jeg skulle lige først ind i det der med, at okay, min krop bevæger sig faktisk. Jeg har aldrig danset før, men det er sådan, okay, den bevæger sig. Det kan den godt. Det kan jeg godt stole på. Og så kunne jeg i ballettimen også langsomt begynde at tænke, okay, så det kan den nok også gøre her. Det var så et tidspunkt, hvor der var et eller andet svært trin i ballet, som jeg ikke rigtig kom ud i. Der er så i stedet for at tænke det som step. Tænke lydene i hovedet, og så lave det, og det blev jo egentlig meget rigtigt, fordi at benene bevægede sig på samme måde som de andre. Jeg tænkte bare på noget andet. Men vi har nogle virkelig dygtige lærere, som kan gå ind og prikke til præcis, hvad det er, vi skal gøre bedre. Og så kan vi arbejde i bund med det. Så man føler virkelig, man rykker sig. Jeg fik at vide i starten af året af vores sanglærer, Mathis Borg, at nu begyndte vi at arbejde med noget, som måske godt kunne få mig til at føle, at jeg gik lidt tilbage. Og det følte jeg også, og det var måske en lille smule frustrerende, men når det så virkede, så var det virkelig rart, og man tænkte, hvorfor har jeg ikke gjort det her altid? Vi har jo Thomas Sam Kofod i skuespil og musikdramatik, og det er virkelig spændende og mega fedt. For mig var det en helt ny verden, der åbnede sig, da jeg startede her, fordi jeg kom egentlig mest for sådan primært dans og sang, og har ikke rigtig lavet skuespil før. Og jeg kom simpelthen hjem de første par uger og kunne ikke holde op med at snakke om de her skuespiltimer med Thomas, fordi det simpelthen var så spændende. Så alle de her fag, vi har udenom vores dans og sang og skuespil, det er egentlig fag, der åbner op for, at vi kan performe ordentligt. Yoga og afspænding, som hjælper os med at komme ned i kroppen og få trukket vejret ordentligt, få noget grounding, få slappet af og få strukket ud efter de hårde dansetimer. Vi har et fag, som hedder mental coaching, sammen med Anne-Louise. Jeg opdagede, da jeg startede på skolen, at jeg havde rigtig mange kæbespændinger og stemmeproblemer og var faktisk nødt til at stoppe med at synge. Det viser sig, at det havde noget med teknikken at gøre, men det havde faktisk allermest at gøre med det, jeg gik og holdt på selv. Anne-Louise hjalp mig med at ligesom at finde frem til, at jeg gik og holdt på mange af mine følelser, og de blev blokader, som satte sig som muskelspændinger i halsen. Og ved hendes hjælp og sådan guiding, der fandt jeg ud af, at jeg skulle simpelthen tage ansvar for at få ryddet op med de mennesker, som jeg manglede at rydde op med, og få taget ansvar for de ting, jeg aldrig havde fået gjort. Få løst de her problemer, for det satte sig bare som spændinger i halsen, og var faktisk en blokade for, at jeg kunne performe ordentligt. Jeg studerer faktisk KF ved siden af, som jeg gør online. Og det fungerer faktisk meget bedre, end jeg havde regnet med. Bring me down, you my love is too high. Bring me down, but can't nothing. Bring me down, I said hey. Men de er også super loose herinde med, at hvis jeg sidder i en eksamensperiode eller stresser med en opgave, at der er fuld forståelse for, at jeg engang imellem lige må fokusere på det, men umiddelbart så har jeg ikke rigtig brug for ekstra tid, ud over måske lige eksamensperioder. Happiness is to you, because I'm happy lonely, you know what happiness is to you. Kiffar vi går. Om man är svensk så kan man också gå här. Det tar en timme tåg från Sverige. Det ligger i centrala Köpenhamn. Så man kan vara svensk och gå här. Inga problem.